Mit navn er Benjamin, og dagens afsnit vil handle om AppLovin. AppLovin det er en virksomhed, som jeg har investeret i, og det er den virksomhed, som er steget allermest i værdi. Den er steget 328% over til dato, og med denne stigning, så er det så også den virksomhed, jeg har smidt allerflest penge i. Så det har været rigtig dejligt, at den er steget så meget, og det har også gjort, at min portefølje er steget en del i værdi. Så jeg vil snakke lidt mere omkring, hvad AppLovin laver, hvilken valuation de har, og hvad jeg vil gøre med aktien fremadrettet. Så hvad laver AppLovin? Jamen, AppLovin de har to dele. De har deres software-platform, og de har nogle apps. Deres software-platform er en machine learning algoritme, som de har udviklet til at hjælpe nogen, der laver apps, f.eks. spilleproducenter, til at finde ud af, hvilke kunder de skal ramme med reklamer. Så den her algoritme har været virkelig god, og har gjort utrolig meget for de kunder, de har haft. De har set en utrolig stor vækst i forhold til, hvor mange penge de har smidt ind i den her machine learning algoritme. Så det her det er deres vigtigste del af virksomheden. Det er den del, der fylder mest. Det er den, der har den største omsætning, og det er den del, der vækster mest. Så hvis man kigger på deres anden del, som er apps, de har nogle spil-apps, hvor de tjener nogle gode penge. Det er en stor del af deres virksomhed, men det er ikke noget, der rigtig vækster. Så den, der er mest relevant, det er deres software-del, og det er den, jeg kigger mest ind i, og grunden til, at jeg har investeret i virksomheden. Så hvad er AppLovins valuation? Jamen lige nu, så har de en price earnings på 31, og en enterprise value på 21,6. Så det er væsentligt mere, end det var her tilbage i august måned. Så det her det er også den væsentlige grund til, at aktien er steget så meget de sidste 2 måneder. Det er, at price earnings er steget med mere end dobbelt så meget. Men er de nu dyre? Altså de er væsentligt højere prissat, end de var i 2023 og indtil august 2024. Men de har haft den samme prissætning tilbage i 2022 og endda endnu højere i 2021 faktisk. Så hvis man skal finde ud af, om de er dyre nu, så skal man lige kigge på, hvad deres omsætningsvækst er, og hvad deres marginer er. Så det vil jeg kigge lidt på i næste slide. Og som du kan se her, så er deres omsætningsvækst, den er steget utrolig meget i forhold til, hvad det var tidligere. Tidligere har vi ligget mellem 0 og minus 10 og 20%, og nu ligger vi på 40%. Og det de tjener per omsætning er steget utrolig meget. Det er steget op til 28%, og det er det gjort på ganske få år. Så dermed så kan man sige, at deres price earnings valuation ikke er lige så slem, som hvis de nu ikke havde formået at vækste mere, og deres net income margin ikke var steget til lige så meget, som det er. Så hvad vil jeg så gøre med aktien fremover? Jamen, jeg købte meget op i den i juni måned, og så købte endnu mere op i den i august, da den faldt ned. Jeg synes, den var alt for billig. Men så steg aktien cirka 100% op til det her niveau, og jeg synes, den steg ret meget på kort tid, plus at det blev en for stor del af min portefølje, så jeg valgte at sælge lidt. Og så har jeg solgt lidt mere nu her, da aktien igen er vokset op og blev mere end 25% af min portefølje, og dermed så kan jeg ikke have så mange penge i aktien. Så dermed så har jeg valgt at sælge, primært fordi at det har været en for stor del af min portefølje, og jeg tænker ikke, at jeg vil sælge mere på nuværende niveau, men hvis den stiger, lad os sige 20-30% igen, og den igen bliver en for stor del af min portefølje, så vil jeg så sælge ud. Jeg synes ikke, at deres værdiansættelse er for dyr nu. Det er dyrere, end det har været, og jeg vil ikke købe op i den på nuværende niveau, men lad os sige, hvis den falder ned til 120 eller 100, så vil jeg nok købe lidt op i den igen. Så ja, det har været utrolig fedt at have den her aktie i min portefølje. Den har gjort utrolig meget for mig og for min portefølje performance. Hvad synes du om dagens afsnit? Fortæl endelig i kommentarfeltet. Og hvis du fik noget ud af dagens afsnit, giv det endelig et like og subscribe til kanalen. Tak fordi du så med.